Gymnastikforeningen Kvik er en stor forening med omkring 1000 medlemmer og masser af frivillige. Og fællesskab og frivillighed er netop de helt store styrker hos foreningen, som i år under 40 år. Det er dog langt fra en forening, der hviler i sig selv. Der sker hele tiden en udvikling, hvor der kommer nye ting på programmet, så den ikke kun rummer gymnastik, men også mange andre motionsformer. På trods af, at foreningens aktiviteter er spredt ud på flere lokationer, så er der et stærkt sammenhold, der blandt andet kan ses ved en enorm tilslutning til sociale arrangementer. Hvorfor læne sig tilbage og vente på, at medlemmer kommer af sig selv, når man selv kan gøre noget for at få nye medlemmer? Sådan tænkte man hos Rødkærsbro IF, da klubben aktivt gik ind i et integrationsprojekt, som skulle hjælpe med at få de flygtninge, som er en stor del af lokalsamfundet, til at falde til. Det har givet opmærksomhed, og det har været en succes. Både voksne og børn fra flygtningegruppen er nu aktive i foreningen, der nu arbejder ihærdigt videre for at fastholde medlemmerne. Fodbolden var for blot få år siden på vej til at forsvinde helt i Vejenbro, men boldklubben har rejst sig igen. Friske øjne er kommet til, og det kan man se på fodboldbanerne. Der er kommet gang i børne- og ungdomsfodbolden igen, ligesom der igen er stabil tilslutning til seniorholdet. Samtidig har klubben haft succes med at afvikle Vejenbro Open Air, hvor store musiknavne kommer forbi. Eventen vokser og vokser, og skal på sigt bidrage til boldklubbens arbejde.